Magda Atlantis, sæt lige nogle ord på jeres præstation i Aarhus her, hvor I var nær 3-0 i dag. Jeg synes, det viser noget stabilitet, noget klasse, synes jeg, at gå herover. Det er altid lidt svært at komme i Aarhus, og så vidt vi hørte, så har vi haft det svært mod AGF de sidste par år. Så at vinde 3-0 her, det synes jeg, det viser klasse. Hvad lykkes I med? Jeg synes, vi lykkes med mange ting. For det første, så synes jeg ikke, de havde det store. De er lidt farlige på nogle omstillinger, de har, og på lange bolde på Duncan. Ellers så holder vi dem stort set for chancer, og vi kunne godt have gået 2 med i hvert fald. Og så har vi bare så meget fysik. Altså, når vi stiller med de to store foran, så er jeg i hvert fald glad for, at jeg ikke er mindst over på det andet hold. Fordi der er sat med nogen, der spiser op i det felt. Det er en fornøjelse. Mark Måltyve, så er det lige nogle ord på din egen scoring i dag. Og der var klumpspil derinde, og man ved, når Paul har bolden, så er det mere at holde sig tæt, fordi der kan lige pludselig droppe et eller andet af, og ja, så var det bare mig, der var mest liderlig, hvis man må sige det, på skærmen. Så det var lækkert lige at få prikket ind. Kan du lige fortælle os lidt om jubelscenen, du laver efterfølgen? Jamen, det er noget, jeg har med lillebror Janus. Noget, vi laver, når vi nok har afslutning på ude på floor, hvor vi lige hiver et eller andet op for brønden dernede, og ja, det, altså, jeg tænkte, det ved holdet, hvad er, og jeg kan ikke komme nærmere ind på det.